Basketligaen på Fancy præsenteres i samarbejde med NordicBasketball.com. Jeg forstod, det var det. Der var en overtalt amerikaner, som så var det svært at finde ham ind i rotation, som de ikke kunne tillade. Ja, han har jo spillet en VTB-kamp, cheftræner Dimitris Itudis. Så jeg bruger 3 point fra han. Så måske er det noget, de prøver at forberede til deres kvartfinaleserie mod Horsens. Jeg synes jeg bare, at tager man spiller for spiller, så har Amager bare en rigtig god kombination af både gode... Nu snakker vi om, at de under opvarmning så ud, som om de blev rundt og hyggede sig lidt. Ja. Okay, det er meget pænt dunk. Ja. Altså, der er dialog om det, men... Og 2 point, William Asler. Det der, det er bare William Asler. God finte af... Ej, det er godt spillet. Sådan. Så tålmodigt. Ej, der er det med en god aflevering. Det er godt, ja, lagt lige. Ja, det er godt. Sådan. Og igen. Ja. Jamen, ja, og godt spillet. Og den der. Jeg synes også, det ser lidt nemt ud, ikke? Altså, vi havde August Haas før med et godt drive, så har vi... Ui. Han er lidt større til den under kurven, ikke? Jo. Sådan der. Så kunne han bokse og få en teknisk mere. Ja, det kunne det godt. God bevægelse, August Haas. Det kunne det godt. Og Armenien, de har slået Rumænien 3-2. Og det var en tom. Altså, det ser jo noget, så kan det... Oj. Det har August Haas til gengæld. Det er godt taget. Stærkt taget. Under alle omstændigheder, så kommer man til at slutte af med en dårlig indsats. Det er godt lort, det ja, var Thomas. Ja, fantastisk. Der. Ej, fortsæt dog. Ah, det er også godt. Det er godt, han holder den lige. Imponerende første halvdel, at de har jo bare bygget på her. Ej, det må man sige. På den føring der. Okay, den der... Så ville man selvfølgelig gerne have ventet lidt. Det er også godt gået. Og det er altså vanvittigt godt gået, det der. Kom så meget i by. Ja, yeah! Sådan. Man kunne se det på hans momentum, man kunne se det på hans vilje. Vi havde kunnet komme det op, havde han nok bare lagt den i ud. Ja, men der var... Øj, godt. Øj, for et godt backdoor. God aflevering, Emilien. Det så kom de i zonen, ikke? Ja, det er sådan noget her, men... Det kan han jo. Det var nemmere. Han har problemer med knæet. Åh, oh, med alle benene! Brænder. Ja, nu skal han stoppes. Det blev han ikke. Det ser blok ud. Ej, det var ikke for rebounden jo. Kom så! Ja! Kom så! Ja! Det er bare så vigtigt. Åh, oh, for det godt spillet, mand. Virkelig, nej. Ja, ja, August Haas, 3 point, ja. Der med, tror jeg. Sætter han den også. Ikke han!